Velkommen til Bilguiden, der i dag har fået fingrene i den splinternye Kia Sportage her, som skal tage kampen op med storsællere i Danmark som Nissan Qashqai og Ford Kuga. Lad os se, hvad den har at byde på. Kia Sportage er en mellemstor SUV i det, man kalder C-segmentet eller C-SUV-segmentet. Og det er et rigtig vigtigt segment, især i Europa og især i Danmark. Det er det segment, som der lige nu bliver solgt flest biler i. Og derfor så er den her nye Sportage også en rigtig vigtig model for Kia. De har deres e-Niro Niro, som også kommer i en ny udgave, men den er altså lige en tak mindre end den her SUV. Kia Sportage er her i 5. generation bygget på en spændende ny platform, der hedder N3. Og den platform deler den for eksempel med Hyundai Tucson, som også deler drivlinje motor med den nye Sportage her. Kia Sportage er ca. 4,5 meter lang, eller 4 meter 51 cm for at være helt præcis. Og det er lige 10 cm kortere end en af de store konkurrenter, Ford Kuga. Og det kan godt ikke så meget mærkes i selve kabinen her, men går du i bagagerummet, så er der altså lige lidt færre liter at gøre med deromme. Sportage fås faktisk i 2 forskellige udgaver, en europæisk og en ikke-europæisk udgave. Og det er selvfølgelig kun den europæiske, vi får at se herhjemme i Danmark, eller kommer til salg herhjemme i Danmark, den jeg kører i her. Den ikke-europæiske udgave, den er faktisk 15 cm længere. Og jeg kunne da godt have ønsket, at det også var en mulighed i Danmark, fordi så kunne man sige, så kunne man jo selv vælge, hvis man havde behov for lidt større bagagerum. Men det bliver desværre ikke en mulighed i Danmark. Og man kan lide det nye design på Sportage her, det er jo altid en smagssag. Man kan i hvert fald sige, at det er noget nyt og anderledes i forhold til den tidligere udgave. Og samtidig så er den ret tro over for Kias nye designlinje, som man også ser i Kia EV6 elbilen for eksempel. Altså den her udformning af især baglygterne, bagklappen, om man så må sige, den her linje. Det er en designlinje, man ikke er i tvivl om, at Kia har tænkt sig at føre igennem ved alle deres kommende nye modeller. Ligesåvel som en del af interiøret også går igen fra Kia EV6 med den her store, brede, todelte skærm i instrumentpanelet i førerkonsollen her og gearvælgeren osv. Der er rigtig mange ting, som er genkendelige, som går igen. Du kan vælge på alle hylder af motorvarianter til Sportage. Du kan både vælge en helt klassisk benzinmotor med 150 heste og manuel gear. Du kan vælge en benzinmotor med mildhybrid teknologi, også med 150 heste. Du kan vælge en diesel med 136 heste og mildhybrid teknologi. Eller så kan du altså vælge den her plug-in hybrid med kombineret 265 heste. Den har 180 heste, som du også godt kan få en mildhybrid udgave med. Og derudover så har den en elmotor med 90 heste. Det giver ikke 265, kan du måske hurtigt regne ud. Og nej, det gør det ikke. Men man siger det her kombineret. Altså når du kombinerer elmotoren og benzinmotoren, så har den kombineret 265 hestekræfter. Nu har jeg ligget og kørt en del kilometer i den nye Sportage her. Og jeg vil sige, det er et meget letkørt bekendtskab. Den ligger rigtig godt, også rundt i svingene her, trods det, at det er en SUV. Den har lidt forskellige køreprogrammer. Hernede på en knap kan du vælge mellem Sport eller Eco. Og Eco giver sig selv, så kører du noget mere økonomisk. Modsat er der ikke den samme speeder-respons, som der er i Sport. Hvor man godt kan mærke, at går man over i Sport, jamen så giver den lige lidt op. Den tager lidt flere omdrejninger og er dermed klar til at komme lidt hurtigere fremad, hvis du skulle få lyst til at trykke på speederen. I øvrigt så er Sportagen her med sin plug-in hybrid motor jo et ganske, hvad kan man sige, kraftfuldt bekendtskab. Den er ikke meget over 8 sekunder fra 0 til 100 km i timen. Så på den måde så er det altså også et ret frisk bekendtskab, og det mærkes heller ikke, at det er en plug-in hybrid med et batteri. Den vejer alligevel 1800 kilo, så det er altså også lidt vægt, den skal flytte rundt på. Men det mærkes ikke sådan, når man ligger og kører her, også selvom man faktisk bare vælger Eco. Kan man sagtens få noget speed-respons, hurtig speed-respons, og komme hurtigt afsted på motorvejen, eller lige lave en hurtig overhaling.
Der er ingen tvivl om, at selvom at du kan få Sportage her i alle motorvarianter, diesel, benzin, mild hybrid osv., så er det den her plug-in hybrid, der er uden tvivl den mest interessante på det danske marked, og det er selvfølgelig kvæg de fordelagtige afgifter, der er på især plug-in hybriderne lige for tiden. Plug-in hybriderne vil jo stige gradvis over de kommende år, og derfor så vil Sportagen her også blive dyrere allerede til næste år. Men lige nu, hvis man kigger på priserne, så kan du godt nok få en benzinudgave til 335.000. Men er du oppe i den her prestige udstyrsversion, jamen så er du faktisk med det samme i en billigere udgave i plug-in hybriden. Så på den måde, der er plug-in hybriden i Danmark en no-brainer, som det ser ud lige nu. Og jeg vil også sige, hvorfor ikke tage firehjulstræk? Hvorfor ikke tage muligheden for at køre op til 70 km på ren strøm? Jamen det er jo bare bonusting, og det er endda til billigere penge end en tilsvarende benzin, mildhybrid, diesel, mildhybrid varianter, der godt nok også har automatgear, men i hvert fald ikke har firehjulstrækket. Når det så er sagt, så er firehjulstrækket selvfølgelig ikke med spærredifferentiale og alle mulige smarte ting, som man måske forbinder med et traditionelt firehjulstræk. Køber du Sportage med benzinmotoren rent eller dieselmotoren med mildhybridteknologi, så er det en DCT 7-trins gearkasse, der er i bilen. Køber du så plug-in-hybrid her, så er det en nyudviklet 6-trins automatgearkasse, der sidder i Sportagen her. Den glider rigtig fint i gearingen. Når jeg giver noget acceleration, kommer den hurtigt op i gearing, så at man kan sige, at man slipper for de høje omdrejningstal, men samtidig har noget acceleration, når du fx skal overhale eller fremad på motorvejen. Når vi snakker automatgear, er det også lige værd at bemærke, at der faktisk som standard her i Prestige-udgaven er paddle shift, altså de her knapper, hvorpå du kan styre gearingen selv. Hvis du nu fx er ude at køre i noget terræn, eller sand, eller mudder, eller et eller andet, så kan du her med plus og minus op på rattet, altså selv styre gearingen på bilen. Plug-in hybrid motoren har et batteri på 13,8 kWh, altså knap 14 kWh. Og det giver den ifølge Kia en opgivet rækkevidde på op til 70 km. Batteriet i Sportage her er nogenlunde på størrelse med det i Ford Kuga, der er opgivet til at køre i starten 56, så regulerede de det godt nok op til plus 60 km. Men det er altså nogenlunde samme batteristørrelse. Hvis det er minus 5-10 grader, så er du nok nærmere på det halve. Altså er de 75 nok nede på 35 km på ren strøm. Modsat kan du om sommeren, når det bliver 20-25 grader, det kan der ske herhjemme i Danmark, komme afsted med at køre de her 60-70 km på ren strøm. Så et vægtet gennemsnit hen over året vil efter mit bedste bud være omkring de her 45-50 km rækkevidde på ren el. Kia Sportage fås i tre forskellige udstyrsniveauer. Der er det startende Prestige, så er der en Upgrade, og så er der den mere sporty GT-Line udgave. Og Prestige, som jeg kører i her, der altså er det laveste udstyrsniveau, har stadigvæk rigtig meget standardudstyr. Du får 19 tommer alufælge, du får 3-zonet klimaanlæg, du får LED-forlygter, du får adaptiv fartpilot, du får kæmpe 12 tommer instrumentskærm her med navigation og app-opkobling, varme i forsæder, varme i bagsæder, varme i rattet, parkeringssensor for og bag. Du får rigtig vigtigt sikkerhedsudstyr som nødbremse med fodgængere og cyklistgenkendelse. Du får nødopkald. Du får vejbaneassistent, der retter dig op, hvis du er på vej ud over striberne. Og så får du sådan en vejbaneassistent, kørebaneassistent, som på motorvejen holder dig mellem striberne på vejen, hvis du trykker en knap ind her på rattet. Så du faktisk i teorien kan slippe rattet, og så holder bilen der mellem striberne. Den vil dog ret hurtigt, det er jo ikke lovligt at køre uden at holde hænderne på rattet, så den vil ret hurtigt minde om og få hænderne tilbage på rattet. Den har også vejskiltegenkendelse, den har træthedsregistrering. Og med alt det standardudstyr, så tænker du sikkert, jamen jeg er rigeligt dækket ind. Og alligevel så vil jeg slå et slag for Upgrade-udgaven, der altså godt nok koster 35.000 kr. Mere. Men her får du altså lige toppet lidt op på lækkerheden. Du får
dellædersæder, du får adaptive LED-forlygter, du får elektrisk bagklap, du får ambient belysning herinde i kabinen, og så får du mere sikkerhedsudstyr, som for eksempel blindvinkelalarm. Du får også elektriske førersæder, der kan reguleres, så du topper lige op på lækkerheden på en del ting. Du kan selvfølgelig også gå hele vejen til en GT-Line. Her er det primært sådan lidt sportslige designdetaljer inde og ude, som du opgraderer på ved at vælge den udgave. Når det kommer til ekstraudstyret til Sportage her, så er det forholdsvis hurtigt gennemgået. Du kan tilvælge et panoramaglastag, så kan du tilvælge en sædepakke, hvor du får lædersæder i rugskin, du får ventilation i forsæderne, og så får du memory i førersædet. Det sidste er en udvidet sikkerheds- og lydpakke, som det hedder. Og der får du ekstra sikkerhedsudstyr som et blindvinkelkamera, der altså filmer ude i siderne, når du skal indikere, at du skal dreje. Så får du lige et ekstra blik bagtil foruden sidespejlene. Derudover så får du en parkeringsassistent, hvor du med nøglen kan manøvrere bilen ind på plads i en smal parkeringsbås. Du får 360-graders kamera, der viser et overblik over bilen for oven. Så får du en udvidet nødbremse, der også registrerer, hvis der skulle komme nogen bagved, og du er ved at bakke ud, så bremser bilen automatisk. Og endelig så får du et Harman Kardon lydanlæg med flere højtalere og en subwoofer. Vælger du en GT-Line udgave, så har du faktisk lige en mulighed mere, for der kan du tilkøbe en elektronisk undervogn, som altså skulle give en endnu bedre kørekomfort og tilpasser vejens beskaffenhed helt elektronisk og automatisk, også alt efter hvilket køreprogram du vælger. Interiøret i Sportage synes jeg er rigtig hæderligt til prisen. Der er læder de steder, hvor der skal være læder ved armlænene her i begge sider. Og en rigtig fin overflade, synes jeg. Lækre materialer, krom her rundt om luftdyserne. Der er meget højglans i en Sportage Prestige i hvert fald her. Især hernede på midterkonsollen. Og det er jo lige, om man er til det der lidt glimtende overflade, der godt måske kan give en ridse og i hvert fald nogle fedtfingre. Det er en smagssag. Hvis du går op i en upgrade, så vil der være endnu mere læder, dellæder, sæder og en andet upgrade interiør med flere læderbeklædte overflader. Og det samme i GT-Line, hvor det vil være lidt mere sportsligt med syninger og sportsligt rat osv. Så du kan jo opgradere, hvis du synes, der er for lidt premium fornemmelse over Prestige-udgaven her. Men jeg synes til prisskiltet, så er det helt på højde med for eksempel konkurrenten Kuga i kvalitetsfornemmelse til prisen. Ligesom i Kia EV6, så får du det her nye multi-touch display hernede, hvor du har to sider, om man så må sige, af knapper. Det ene, det regulerer media med navigation og radio og så videre. Og så har du, kan du trykke igen, og så får du en ny række på de samme knapper, hvor du så styrer aircondition, luftniveauet og hvorhen luften skal komme og så videre. Drejeknapperne er ude af henholdsvis temperaturen, og klikker du igen, så er det lydniveauet og touch her fungerer super fint og reagerer med det samme. Hernede i midterkonsollen, der er der et rigtig fint armlæn til to arme, også hvis man har en medpassager. Jeg kunne godt have ønsket, at man kunne køre det frem og tilbage, det kan man altså ikke, men der er masser af aflægningsplads hernede. Og en fed detalje her i midten også, hvor der er to kopholdere, der kan man trykke på en knap, og så glider holderen til koppen altså sådan ud på en ret elegant måde, og giver mulighed for, at du så kan have to kopper stående. Modsat kan du så køre dem ind igen her, og så har du altså mulighed for endnu mere reel aflægningsplads her, i stedet for at du sådan skal proppe det ned i kopholderen. Smart detalje. Her i midterkonsollen har du foruden gearvælgeren, der også minder om den i Kia EV6, så har du en drejeknap hernede, hvor du både kan vælge køreprogrammet, og så er der den her terrænmulighed. Fordi den jo har firehjulstræk, så kan du vælge et køreprogram, der hedder Terrain, og der kan du så vælge mellem Snow, Mud eller Sand, og simpelthen få et køreprogram, der passer bedre til det underlag, du nu er på. Og så er der knappen her EVHIV, hvor du vælger mellem hybridtilstand, og så kan du køre i ren strømtilstand, hvis der var mere strøm på batteriet. Nu bippede den her, for jeg har altså ikke mere strøm på. I Prestige-udgaven, der må du gå lidt på kompromis her ved instrumentpanelet. Du får en 4-tommer farveskærm, hvor du kan se døre og køreinformationer osv. Og så er der to også stadigvæk farveskærme, men altså ikke nær så højt opløselige som den i midten, hvor du får kilometertal og omdrejningstælleren. Hvis du går i upgrade-udgaven, så er skærmen her i instrumentpanelet altså endnu en 12,3-tommer skærm.
i lige så høj opløsning, som infotainmentsystemet herovre til højre. Og så får du, i stedet for den her gammeldags almindelige nøgle, så får du altså keyless med, det er bare en knap, du trykker på, så starter bilen, og nøglen kan du lade ligge i tasken eller i lommen. Det er lidt sjovt, når nu Kia i præcisudgaven giver både varme i bagsæderne og adaptiv fartpilot og en masse sikkerhedssystemer, at man så er tvunget op i en upgrade-udgave for at få keyless. Så hvis du holder dig til en prestige-udgave, så er det altså med et helt almindeligt, god gammeldags nøgle. Det er selvfølgelig også muligt at få anhængertræk på Sportage. Du kan både få et elektronisk anhængertræk, et aftageligt eller bare et med fast trækkrog. 1350 kg kan den klare på krogen, så altså ikke helt så meget som nogle af konkurrenterne, hvor det også har været muligt at veje op, så man kunne tage endnu flere kilo på krogen. Om det bliver muligt på Sportage her, det melder historien ikke noget om. Det er nogle dejlige, behagelige bagsæder i Sportage her, og man sidder i det hele taget ganske hæderligt her på bagsæderne. Hældningen på mine ben kan man godt se, der er rimelig meget luft her under lårene, så lårstøtte er der ikke så meget af på bagsæderne. Til gengæld er der rigtig fint med plads for mine knæ, 186 cm er jeg, forsædet også indstillet til min højde. Så er der også en fin lille krog her, til du lige kan hænge noget, og du kan også gemme nogle blade eller et eller andet her under. Forsæderne er beklædt her bagpå med hård plastik, og det kan jo være praktisk nok, når man som jeg har små børn, der skal sidde i autostole og bliver sat ind med mudrede sko hen fra børnehaven. Men er du plus 1,90 og skal sidde her på bagsædet, og der samtidig sidder en høj person foran sig, så sædet altså ikke kan køres længere frem, jamen så vil du jo komme til at støde knæene imod det her hårde plastik. Og der kunne det måske have været federe, at det var blødt. Bagagerummet i Sportage er rigtig rummeligt og noget større end den tidligere udgave. Der er plads til 540 liter her i plug-in-hybridudgaven. Hvis man køber den som ren benzinudgave, så er der plads til 591 liter. Så 50 liter mindre i plug-in-hybridudgaven. Der er en lille bitte smule plads her nedenunder, hvor man lige kan have ladet kablet liggende og måske et par små ting mere. Og det er også det. Men et rigtig regulært bagagerum, nem indsætning. Og se så lige her, med et hiv her, så slår du også meget nemt bagsæderne ned, og de er fuldstændig plan med bagagerummet her. Og så får man altså over 1700 liters bagagerum, hvis man lægger sæderne ned. En rigtig fin detalje i Sportage er, at du kan køre sæderne ned enkeltvis, og altså ikke kun her, som du ser 60-40, men du kan også lige trykke her, så kan du bare nøjes med den ene eller anden side, eller kun den i midten. Hvis du for eksempel skal have nogle ski med på skiferie og ikke har tagboks på. Det giver også mulighed for lige at få lidt ekstra liter i bagagerummet, hvis man ellers kan leve med at måske sidde sådan en lille smule oprejst her. Du har dog ikke muligheden for, som du for eksempel har i en Kuga, at køre bagsæderne frem og tilbage. Så det her, det er indstillingsmulighederne. Når man snakker Kia, så skal man huske at nævne deres 7 års fabriksgaranti eller op til 150.000 km. Hvad der kommer først, jamen så har du altså, er det bare at køre ind til Kia, hvis der er nogle fejl på bilen, og så fikser de dem uden beregning. Det er altså også noget, som er værd at nævne, fordi det sætter Kia ret meget foran stort set alle andre konkurrenter. På nær søstermærket Hyundai, der leverer 5 års garanti med ubegrænsede kilometer til deres Hyundai Tucson. Men altså et kæmpe plus i min bog, de her 7 års fabriksgaranti, hvor du kan være sikker på, at skulle der være noget med bilen, jamen så er det bare at køre ind til Kia og få det fikset.